Bedre, hvis du vender den om. Jeg har taget det, Lukas. Må jeg se? Hvad? Må jeg se det? Ja. Hvad laver du? Jeg filmer. Har vi været herinde? Det tror jeg. Det er der, hvor jeg greb fat i den der. Nå, ja. Yay! Tog du en billede af det der? Ja, det tror jeg. Nej, det gjorde jeg.